Hej og velkommen til den her video i dag. Der skal vi smage slik. Og vi har lavet slim igen. Ja, igen. Vi har Det viser vi hendes, hendes instruktion. Den er ikke flot. Det her det er en testslim. Det er mig, der har lavet den. Og den er meget god. Ja. Og så her så har jeg prøvet at lave en mage til en. Den er sygt god, den her. Den er ikke så køn, men den er mega, mega dejlig. Er klar? Jeg har prøvet at lave en baby shower til. Okay. Bare se, du har lavet den. Jeg har lavet en baby shower. I sådan en pink og hun er ikke ødelagt den endnu. Okay, nu skal jeg ødelægge den. Okay, det skal... Jeg er stolt af mig, så jeg skal lige se. Ej, det kan jeg ikke få solvandet. Er den god sådan? Vent, nej, jeg skal lige... Må jeg ikke lige... Ja, okay, så skal vi smage på slik i dag. Vi skal smage på det her. Det er sådan nogle, jeg tror, man skal pille det, ikke? Så har vi sådan nogle sodavand. Det er for det der, det er min. Nej, for vi spærer dem begge to, for det er jo ikke færre over for hinanden, fordi vi begge to smage dem begge to. Jo. Og så har vi noget frysetøjet slik. Der får vi så lige ind. Ud. Så har vi sådan nogle, et eller andet toxic waste ting tang, halløj. Jeg ved ikke lige, hvad jeg udtaler det. Hvad skal vi starte med? Frysetøjet. Vi starter med frysetøjet. Jeg vil have den grønne. Jeg vil have den røde. Som sædvanligt. Ja, er klar? Og vi skal rate 7 ud af 10. Nej, 8 ud af 10. Ja, 8 ud af 10. 9 ud af 10. 9 ud af 10. 8 ud af 10. Men jeg spiser ikke lige. Sådan her ser den ud. Og prøv her. Faktisk rigtig godt slik. Rigtig godt. Nu er vi lidt tørstige, så vi skal lige have et. Jeg vil bare lige sige, nu er det ikke for at være en drama queen. Prøv lige at se. Vi starter med den her candy. Okay. Den skulle smage af slush. Nej, den skulle smage af candy. Sådan her ser min kønneslim ud nu. Nu er den blevet lidt... men den er i hvert fald flot. Den starter med at smage. Nej. Har du drukket af den? Nej, jeg har lige åbnet den. Du må ikke wait den, for jeg har gjort det. Mærkelig smag. Altså, vi skal lige... Den smager også just af slik. Den smager jo virkelig godt, men den smager meget mærkeligt, men det er jo det, der er godt. Smager måske lidt appelsin. 8 ud af 10. En 6. For det er sådan en mærkelig smag. Ja, det er en 7 ud af 10 for mig. Men den er god. Nu skal vi smage. Nu skal vi smage den her. Ja, som du lige har tabt. Ja, det kan godt være, den bruser lidt. Nej, jeg starter. Jeg kan godt. Oh my god. Hvorfor ligner jeg Wednesday? Du er en... Nø, din lille bums. Sorry. Du er mest helt. Den smager Fanta. Okay, den smager Fanta. Smager Fanta. Altså, som en 6 ud af 10 igen. Altså, fordi den var... Jeg havde jo 7 ud af 10. Ja, fordi den smager bare almindelig Fanta. Jeg troede, den smagte af noget. Den smager godt. Nu tror jeg, vi skal smage på dem her. Du er med, der har gjort vildt. Så åbner vi lige. Hvad? Hallo? Vent lige. Sådan nogle bububser. Sådan her sådan ud. Det er sådan nogle mange. Ej, føj. Det lugter. Det lugter sådan. Jamen. Så er min. Og jeg tror ikke, man skal pille. Det er ikke nogen, man skal pille, vel? Nej, hvor står der, man skal pille? Det er fordi mango skal man pille. Der er en brakskål lige der, vil jeg bare lige sige. Og det smager faktisk rigtig godt. Nej, man kan pille det ud derinde i, se. Jeg vil godt lige prøve. Det er faktisk inde i. Ja, nej, du skal gøre sådan her. Sådan, dreje det over, og så pille den på en måde. Sådan ligesom en banan. Så I kan godt se, at der er sådan nogle inde i. Nej.
Nu gør vi lige sammen. Jeg har lige åbnet. Nej, okay, lige. Vi skal ikke have flere, men min mor skal også med dem, min lille søster. Jeg skal godt lige få en af os. Det smager sygt godt. Ja, Den var ikke der 10 ud af 10. Du kan elske over mango. Prøv at se, så åbner man. Og så er der en ting indeni. Jeg tror, Han var også spise det der ude på. Ja. Det smager godt. Nu skal vi smage det der ikke noget toxic race. Ja, jeg ved det. Jeg prøvede min yndlingsfarve. Jeg ved hvordan man åbner med nål. Det har jeg så gjort flere. For fanden! Ja, det skal ikke da bare overhovedet lige noget der. De mødler pænt til. Hvorfor har jeg ikke nogen nål? Jeg har på lidt se, hvor flot den er. Hvilken er flottest? Skriv det i kommentaren. Altså hvis I kan, hvis I indstiller den til I kan. Ja, for fanden, jeg kan se en nål. Nej, fuld op. Ej, hallo, du gjorde lige en høj lyd, så hoppede han. Han hoppede sådan. Ja, du skal så godt med dig. Du behøver ikke at feste om natten, når jeg ikke vil have det. Jeg har bare fået den åben. Hallo, er vi enige om det lige nu? Vent lige. Hvad er der? Jeg er gammel kuren, mand. Hvordan åbner du det der? Hvordan er plusket kommet derop? Hvordan åbner du, Katrine? Det ved jeg ikke engang. Ej, vi skal teste den sammen. Min mascara løber væk. Ja, jeg har lige taget den her med. Det kan jeg godt se, dit mascara løbe. Det er fordi, du græder, fordi du spiser nudler. Ja, det var stærkt nudler. Vi putter næsten helt posen i, jo. Wow, det. Er I klar? Test om 3. Nej. Er I klar? 3. Nej, hvor akavet. Jeg skulle lige til at putte den der ned i, så ramte min hånd. Nej, det er ret på min hånd. Og det er lige meget. Ej! I'm fucked up. Er den sur? Ja. Meget. Den smager godt. Kan du ikke lide den? 2 ud af 10. Det her det er nok en 9 ud af 10. Tak for det, Isomor. Og husk at like og subscribe, og det der pisse af. Din.